Velkommen til Røgvenderporten online. Hej og velkommen til Røgvenderporten. I dag der skal vi spille en masse sjove spil. Men fordi vi ikke kan mødes, så gør vi det over Teams. Woohoo! Ja, hej Sofie, velkommen til. Ja. Vi er startet. Hvad skal vi spille? Nu skal vi spille Tegn og Gæt. Ja. Er I klar? Nu skal I få en svær en. Wow, nej. Det er det en blomst? Ja, det... Ej, må man godt gøre det her. Jeg lavede lige et plus. Ja, det må man godt. Nu er det et punkt. Hey, okay. Yes, mand. Kan jeg aldrig lige tage sammen og gætte det? Hey. Det her ligner ingenting. Det er et flyt. Hvor er det grimt. Og det, nu bliver det mærkeligt. Okay. Hey. Ej. Jeg har den. Hvad stærmer til det? Ja, tak. Du er ikke langt fra. Du er ikke langt fra, Sofie. Du er bare... Ja, da. Nu skal vi se her. Det er en lampe. Det er en osteklokke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tegne med. Polar. Polarlys! Nej! Nej! Det er nederen, det der. Jeg skrev det lige efter, at du var færdig. Men det var godt tegnet. Det er jo ikke en hvilken som helst jakke, vel? Er det en skjort? Ja. En FDF-skjort? Mini? Ja. En numling? Nej. Leder. Godt, I er med på, hvad det her der er indtil videre, så jeg ikke behøver at tegne det hele ud, ikke? Det siger vi, ja. Det var rigtig godt. Der har vi den her med sådan nogle her på. Ja. Det ved vi godt, hvad er. Og så har man... Heroppe, en ting her. Hvad gør man stave til det? Hvad er en stave, mand? Er der ingen af dig, der kender stave, eller hvad? Nej, prøv at stave satellit. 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 Stilit. Hvem har skrevet stilit? Åh nej, nu valgte den for mig, fordi jeg var for langsom. Nej, det var ikke en guitar. Ha! Der troede I lige, hva'? Men... Nej, Sofie! Hvad? Jeg var hurtigere end Magnus. Kan det ikke lige helt firkantet her, men jeg håber, I forstår ideen. Ja, ja. Jeg forstår ingenting. Nej. Jo. Okay. Der. Okay. Jeg kan ikke love det her, det bliver godt. Er det en lakridspibe? Nej, det er det ikke. Ej, det er jeg glad for, det der. Er det en kommune? Jeg glæder den. Jeg får point. No clue at all. Det er den første gang, jeg har fået flest point. Jamen, jeg er glad for, at du har gættet det, Alberte. Oh my god. Det er mega meget en eksamen, det der. Det ligner, at du står op, jo. Hold nu, jeg har faktisk rigtig meget. Jeg var number one. Det var det meget fedt. Vi tager en rundt mere. Ja, lad os gøre det. Det er jer, der er to ord. Ah. Woo! Jeg kan ikke stave nu. Det er godt nok et knust hjert. Okay, jeg er klar igen. Så, nu kommer Mester Martin. Åh, det er... Det er polarlys. Det er jorden. Ja, tak. Hvad? Jeg kunne ikke stave til Sydney. Det er Pikachu. Nej. Er det en hey! Nattergave? Hold da op, nu er den store. Hvordan får jeg den til at blive lille igen? Jeg tryk på den lille. Åh oh, nej! Nej! Oh, ja tak. Okay, er I klar, venner? Ja, det skal være en stærk pære. Det her kan alle se, hvad er. Og så står der en hyggelig mand lige her. Og han står lige og vinker. Hvornår må man snakke, mens man tegner? Og han er rigtig glad. Han er rigtig, rigtig glad. Der er rigtig meget sus i sejlet her. Og sådan en her, som han er på, den sejler jo på noget. Jeg har prøvet alle bogstaver. Oh my god, ja, jeg har den. Den sejler jo på det her. No! Ej, hvor var det dårligt, mand. Og hvad er det her? Nå. No. Så måske det er en langste sådan ud. Okay. Var det ikke en god historie? Det var ædrende med lang tid om at tegne hav. Jeg gættede på hat, inden jeg havde tegnet den, og så prøvede jeg bare at udskifte bogstaver.
Okay, nice, mand. Var det ikke det? Kan I ikke lave en fed outro? Vi ses alle sammen. Husk at like og subscribe og i beskrivelsen. Martin! Videoer, du kan ikke bare afbryde Berte med din outro. Er det ikke nogen plejer at gøre? Nå, men tak fordi I så med i den her video. Kom igen næste gang, når vi har et mere fedt content til jer. Og så husk at like og subscribe og alle de ting, som Martin han allerede har sagt. Hej hej. Yeah. Nej, vi slutter først, og vi har vinket, og jeg vinker ikke endnu. Nej, nå, så må vi tage et spil mere.